Fuck, hvor er det koldt, mand. Hej og velkommen til. For lang tid siden, eller præcis en måned siden, ramte jeg 100.000 abonnenter. 100k, oh, no, no. Ja, jeg ved godt, det er Novo Plekos. Men jeg får snart min. Men nu tænker jeg sikkert, Albert, hvad er du tænkt dig at gøre crazy ting? Fordi du er skør, du er crazy, du skal gøre noget vildt. Jeg tænkte, hvad jeg er allermest bange for. Jeg er bange for kulde, og så vil jeg gerne vise over for folk, at jeg er en viking. I dag, der vil jeg løbe kun i underbukser på strøget. I kan se lige nu, der er det 4 grader, så det er sygt koldt. Altså, jeg gør det her for jer, og det er skørt, det er sindssygt. Det er vinter, og det er 4 grader, og det er sygt koldt. Skal ikke stoppe os for at gøre det? Fuck, det er koldt, mand. Yes, men vi gør Jonas, det er for sindssygt der. Det ser koldt ud, det der. Hvad? Det ser koldt ud, det der. Vil du ikke gifte dig med mig? Nej. Færre. Kæft, Jonas, man. Du er en sane brother. For satan, hvor er det koldt. Jamen, jeg har... Og så har jeg rammet 100.000 abonnenter. Okay. Er det ikke sindssygt? Det er derfor, jeg gør det. I følger mig også nu, ikke? Det gør vi. Ja, det gør vi. Hvor længe skal du gå sådan? Indtil jeg kan mere. Indtil jeg falder om. Nej, det må du ikke passe på. Ja, ja. Ha' det godt. Fuck, hvor er det koldt. Hvor kæft, man. Jamen, jeg fryser også for satan, mand. Kan jeg give dig en hug? Nej, det kan jeg ikke. Kan jeg give dig en krammer? Ja. Jeg fryser jo. Ja. Det er fordi, jeg har rammet 100.000 følgere. Der er 100.000, der følger mig. Vil du ikke sige tak til dem derude? Jo, tak fordi I følger ham. Jeg synes godt nok, han er lidt kold. Ja. Ha' det godt. For satan, Jonas. Jeg elsker dig. Ej, det har ja, hun forstår det ikke. Rammet 100.000, bro. Hvad siger du? Er du viking? Ja, det er det. Kan du se det, mand? Det er fordi min far er viking. Så nu er jeg også. Ja. Ja, okay. Det begynder at blive rigtig koldt for hænderne, bro. Jeg kan også bare stå og lege undertøjsmodel ved siden af sådan en mannequin-ting. By the way, I don't talk. Okay. Ja, det er sygt varmt i dag. Folk nå et 100k. I'm viking. Jeg vil bare kramme mig. Altså. Jeg tænker også, at vi skal også lave noget, hvor jeg står og danser. Good to come here. It's because I had 100k on YouTube. You YouTube? Are you a What's your name? Albert. Si, sono io, me due. You know it's Viking. Si, si, facciamo. Yeah, photo. Yeah. Yeah, what a god, bit of good. Us tie? Yeah. Fit man. Citro. Vi ses, gutter. Vi går op i rundetårn nu. Vi skal bare to billetter til to. Ja, hvad skal jeg lige? Vi skal bare ovenpå og se det. Okay, men hvad skal du i uden tøj på? I det her. Vi skal tage nogle Instagram-billeder og sådan noget. Jo, det er okay. Jeg skal bare lige høre, når du kommer i underbukser. Ja, ja. 25. We did it. Vi har anden. I'm Viking. It's because I got 100k. Nice. Can you say hello? Hello. Tak for de 100.000. Tak for det, Jonas. Ja, fedt gutter. Vi ses. Ha' det godt. Hey. Det var gutterne, de var klar. Nu skal vi op og se udsigten op ovenpå. Og status er lige nu, at jeg fryser Jeg fryser helt sindssygt. Der kommer piger med. Er det koldt? Jeg kan love jer for, at det er fucking koldt. Hvad så gutter, mand? Det er min 100.000 special. Ej, må jeg lige få et billede med dig? Kæft, det er koldt. Yo, tillykke med de 100.000 Albert. Fedt. Where are you from, guys? Texas. I'm from Denmark, and I'm a Viking. Nice. Yeah, you have met a Viking today. High five. High five, man. Hey. I'm a Viking. No, kan du holde dem? Er det ikke dig for... Klap mig lige i numsen, bro. Nej.
Hvem er med i musikvideo? Min søster! Nå, fint, mand! Ja, men hej! 100K! Hvad er det her? Nice! Ja, for satan da! For satan, jo! Hold kæft, hvor er det koldt, mand! Hold kæft, hvor er det koldt, mand! Jeg vil sige tak for de 100.000, og jeg gør det her for jer. Jeg har lige fået noget varmere tøj på, fordi hold kæft, hvor er det koldt, mand. Altså, jeg fryser stadig, og vi skal tilbage og hente mit tøj og sådan noget. Men prøv her, jeg vil bare sige tak, fordi I så med. Det var simpelthen min 100K, det her. Ved du hvad? Lad os gøre det her med manér. Vi ses. Farvel. Husk at like. Vi glæder os til de 200K. Vi ses. Følg med.